Det er 2026, det er sommer, og det er pølsesæson. Og her er min top 5 over pølser i 2026 indtil videre. På 5. pladsen, der har vi stadionpølsen fra Silkeborg-slagteren. For en uge siden, der fik jeg lidt blandet pølser derfra, og jeg må indrømme, det her det var den, der imponerede mig mest. Perfekt røget, og så et fantastisk knæk. Nummer 4, nok den, jeg spiser mindst af de her pølser, men også den absolut mest undervurderede, og det er den røde pølse. Den er fra Kolding-slagteren. Fantastisk gødt, masser af krydder og fantastisk smag. Nummer 3 er min favorit grillmedister, og jeg er generelt til grillmedister. Det her det er fra Slagter Sackenberg nede i Vordingborg. Jeg synes, den er fantastisk godt krydret, godt med hvid og sort peber, lige til min smag. Og inden vi skal til top 2, så skal vi selvfølgelig have honorable mentions. Den første, det er chorizo brunchpølse fra Højer. Hvis man ikke har fået en chorizo brunchpølse før, så har man ikke fået en god brunchpølse. Og nummer 2, sommergriller fra Køl. Det er konens favorit, så derfor også en af mine. Og nu til de helt store basker. Dobbelt ost og bacon svøb nede fra Kokkens Pølsevogn i Vejle, hvor Jes han står nede og har efter min mening Danmarks bedste ribben sandwich, men også nogle af de absolut bedste pølser, og det her, det er min favorit for ham. Og på toppen af min liste, ja, jeg står i sommerhuset i Skagen. Det er simpelthen Unica grilleren med gammelknas og Karl Johans svampe fra Slagterbunk. For mig er det den bedste pølse, vi har i Danmark lige nu. Er der noget andet, jeg ikke har smagt, så fortæl mig det, så prøver jeg det gerne, men det her det er min top 5.